Anders K. Jacobsen. Og det er stor, stor chance til Wright. Prøvede at finde, kan hente det gode rum. Han lykkes ikke. Haji Wright, han er altså stærk. Haji Wright forbi Marksen, kommer dernede, ud af målen, og så lægger han i kassen. Forsøgte at lade bolden køre, måske skulle han bare tage den til sig. Og så løber Haji Wright. Han er hurtigere end Erik Svirchenko. Haji Wright er stadig fuld galop. Wright med debutscoring! Og et chok er tæt. Bliver de udsat for sådan noget som det her? Ludvig fanger ikke bare, men til gengæld ser op og ser rigtigt. Jeg finder Wright. Han afgør det. SønderjyskE Ligaen. De sliber. Tid med at finde ud af, der skulle være straffeleje tidligere i halvlejen. Godt spille. Haji Wright. Får den simpelthen ind for en mål. Han løber hele vejen ind i målet, og så Wright. Og så 3-1 til SønderjyskE. Og der bliver sådan råbnet. Ikke noget frispark. Og så måske mulighed. Og så får han et frispark her. Dejlig aflevering fra Okora i dybden til Frederik Børsten. Det er godt arbejde af Wright. Klitten kan ikke få fat i ham. Wright venter på medspiller. Stadig Wright kan næsten komme til afslutning her. Haji Wright danser med bolden ude ved flaget. Sætter Albæk fint op. Det glimmer der lavet af Mads Albæk. Han er stærk, Haji Wright. Ja. Den laver man altså ikke bare lige på ham. Og det måtte Bøjlesen sende. Fed spiller. Det her. Det bliver det. Wright er løbet helt fremme, og han får den her. Haji Wright. Også udenom Delac. Thorsen kommer ned. Bolden lister sig vej. Bliver snappet op. Den er lige ikke styr på endnu. Bare. Og der er jo nogen, der skal offres. Når et rødt kort ændrer udgangspunkt. I første omgang Tinger, der fik hættet den videre. Langt fra hver gang, de rammer en holdkammerat i samme trøjefarve. Godt af Haji Wright. Og så kommer SønderjyskE væltende fremover. Bare til Haji Wright. Prøver afslutningen, Haji Wright! Så fører SønderjyskE! Magdal Hente. Haji Wright lurer på at komme afsted i dybden igen. Og for Andreas Brugs. Vil jeg afslutte ikke igen? Jeg måtte lave den aflevering normalt. Bevare roen. Så travlt har de, ikke? Haji Wright laver gode ting. Og slipper den i tide. Men. Jeppe Simonsen og Wright med fremme. Og der kommer Wright, der lægger den i mål! Målerne i det her angreb, der ender i SønderjyskE. Ja, Magdal Hente, så kan Schmiedel holde kog i den. Haji Wright direkte mod mål. Højre og venstre om. Og den her gang ender det i straffe. Og det gør han.